Bitcoin er alvorligt undervurderet i forhold til guld, siger Lightspark CEO eller direktør. I samme moment som at tokeniseret guld rammer 3 milliarder US dollars. Vi kigger ind i den her artikel fra den 7. oktober, skrevet af Anas Hassan, og den taler faktisk om, at Lightspark CEO David Marcus, han har kaldt Bitcoin for alvorligt undervurderet. Og det gjorde han, da Bitcoin ramte 126.000 US dollars, samtidig også, at det tokeniserede guldmarked ramte 3 milliarder. Vi kigger ind i artiklen, og så tager vi en opdatering på dagens memecoin. Velkommen til Kryptokanalen. Mit navn det er Michael Plysek. Jeg er dedikeret krypto-researcher, og jeg deler det, jeg selv ser ind i, når vi taler Bitcoin som en stille form for revolution, og kryptovalutaer som en form for digital og finansiel evolution. Husk, det jeg deler, det er ikke rådgivning, der er ingen garantier, så gør dit eget research. Og for den her video, vigtigt at forstå, at investering er risikofyldt, kryptovaluta endnu mere, og memecoins endnu mere. Hvis du kan lide den her video bare en lille smule, er du så ikke venlig at give den en thumbs up, et like. Og hvis ikke du allerede er med i vores lille kryptonaut-klub her, så er du meget velkommen. Tryk på abonner eller subscribe. Og hvis du vil se, når der kommer en ny video, så tryk på klokken også. Så tror jeg, vi er ved at være klar til at dykke ind i dagens artikel her. Vi skal selvfølgelig lige have den her med nede i kommentarerne, og jeg siger ikke andet end det. Du kan finde det nede i kommentarerne, og hvis du gerne vil forstå mere omkring det, så følg med i den lange video om mandagen. Lad os kigge ind i artiklen. Det, som forfatteren han skriver her, det er, at vi kan prøve at se, om vi kan highlight det undervejs her, at Lightspark CEO David Marcus, han har udtalt og holder fast i, at Bitcoin er alvorligt undervurderet, sammenlignet med guld. Og hold lige fast i gang. Han foreslår også, at Bitcoin kan ramme 1,3 millioner, hvis at den matcher gulds markedsværdi, hvis man kan sige det sådan. Det han siger her er, at jeg føler stadig, at Bitcoin er alvorligt undervurderet, specielt hvis du sammenligner det med guld. Og det sagde han altså, Marcus her, i et interview i mandags med Bloomberg. Han siger også i samme moment, at Bitcoin, mener han, kan ramme 1,3 millioner US dollars, altså per Bitcoin, hvis at den kommer på samme niveau som med guld. Og han siger det her, udtalelsen den kommer på samme tid som, og det gjorde den nemlig i mandags amerikansk tid, at Bitcoin den slog ny rekord og røg over 126.000 US dollars. Og det er det, der har en del med hans udtalelse at gøre, at tokeniseret guldværdier ramte over 3 milliarder som markedsværdi. Første gang nogensinde. Vi dykker lidt mere ind i det, fordi der er skrevet lidt omkring det her i artiklen. Det er faktisk meget interessant. Og så står der også lige her, at Marcus han har tidligere ledet Metas, det lykkes ikke, Libra kryptovaluta-projekt. Og skal vi se en gang her. Vi går videre nedad. Der er noget i den her afdeling, der er meget interessant faktisk, fordi det han siger, det er her, Marcus, at han har lagt vægt på, at Bitcoins rolle som fundamental infrastruktur, at han taler om det i interviewet, og han sammenligner det med internettets arkitektur. Og det han siger direkte, det er, at Bitcoin er the internet of money. Det er penges internet. Og skal vi se en gang. Han siger også her, han forklarer, at hans firma købte Bitcoin for 3 år siden for at facilitere transaktioner og supportere stablecoins på netværket. Han anerkender også, at de forbedrede reguleringer, som er kommet i forbindelse med, at Trump er blevet præsident,
og sammenligner det med perioden tidligere, hvor der var masser af blokader undervejs. Og det er noget af det, jeg har delt en del her på kanalen, at de her lovgivninger fra Trump, de har gjort en kæmpe forskel. Og noget af det, jeg har sagt i flere videoer, og det er det, som Markus han også siger her, det er, at netop på grund af Trump-administrationens klarhed med de her regler, betyder det altså, at det er blevet meget lettere nu at være innovativ, hvis man er i kryptoindustrien. Og skal vi se en gang her. Han siger også, hvilket er interessant, og noget af det, jeg har delt igen, også at de her vigtigste finansielle institutioner, de nu tager imod Bitcoin med åbne arme. Og det gør de altså igennem de her Exchange Traded Funds, ETF'erne. Han siger, at man kan se det her som begyndelsen af et skift, der ikke kan vendes rundt, som er hen imod mainstream adoption. Det, som vi har talt om på kanalen, som masseadoption. Han kommer med en udtalelse her, the horse has left the barn, altså hesten har forladt laden, stalden. Og han taler videre og siger, at Bitcoin er det mest accepterede og tillidsfulde den digitale værdi globalt set. Man skal ikke glemme, at sådan en udtalelse her fra en højtstående både investor, men også en, der har hvad kan man sige, når han siger noget, så bliver der lyttet. Man skal ikke glemme, at når de her ting, de kommer på Bloomberg, eller de kommer andre steder på tv og så videre, så er der en masse mennesker, der lytter til det, inklusiv investorer og så videre, så det kommer mere og mere ind i hovedet på alle mennesker, at Bitcoin kan noget specielt, som man ikke kunne tidligere. Hvad har vi med her? His firm, han siger også, at hans firma, de købte Bitcoin i det tidligere bear market. Betyder også, at det har givet Lightspark, som han er CEO for, en kæmpe fordel, fordi at Bitcoin er steget over 100%. Og så står der lidt om Lightspark har specialiseret sig i at bygge teknologier på Bitcoin Lightning-netværket. Det betyder, at de tillader hurtigere og billigere cross-border payments, altså landegrænser, man kan betale over landegrænser, end traditionelle alternativer. Og det har jeg nævnt igen og igen. Man kan sige, fra min egen erfaring af, hvis man skal overføre nogle penge til et andet land, så kan det godt blive rigtig dyrt, og specielt hvis det er et land, der ikke er med i EU, eller et land, hvor vi kommer ud af det fælles samarbejde, som der er. Og vi taler rigtig dyrt i gebyrer, og det er jo noget af det, som, plus det kan tage lang tid, det er jo noget af det, som Bitcoin kan, og så er det, hvis man går lidt videre, det har jeg ikke talt så meget om i nogle af videoerne, men der er noget, der hedder Bitcoins Lightning Network, så kommer vi ind i noget, der er endnu hurtigere og billigere. Se en gang her. Hvad har vi ellers? Jo, det var det her, jeg gerne ville have fat i. Tokeniseret guld er stedet også. Tokeniseret guldmarked ramte en rekord på 3,03 milliarder US dollars i tirsdags. Og det gjorde det som, at guld toppede med 4.000 per ounce for første gang nogensinde. Og når vi taler tokeniseret guldmarked, det er lidt ud over videoen her, men der er i hvert fald, og vi kan se dem heroppe på skærmen, der er både market cap'en, som journalisten har taget med, men du kan også se nogle af dem her med, og det kan man ikke gøre her, Pax guld og Tether guld og kinesisk guld. Det han har taget med her, Pax guld og Tether guld, dominerer sektoren. Og som man siger her, at hver af de her tokens, de handler lige under 4.000, og det kan du se heroppe, 3.990 og 3.966 på det tidspunkt, artiklen er skrevet. Og de er tæt på gulds pris. Hvad har vi mere her? Jeg tror, det er det vigtigste. Nej, vi har lidt mere her, fordi vi har faktisk også noget af det, jeg blev mærke i, institutionelle analyser, og vi ser flere og flere af de her analyser nu, og det er klart, det er fordi, der er flere og flere, der får opmærksomheden op for Bitcoin og kryptovalutaer, men vi har altså VanEck, som er en af de helt store,
og en fyr, der hedder Matthew Siegel, han har uafhængig af det, som vi har været igennem indtil videre, så har han i tirsdags sagt og argumenteret for, at Bitcoin kan ramme 644.000 per coin, hvis den får halvdelen af gulds samlede markedsværdi. Og det vil sige, hvis man ganger det her op, fordi han siger halvdelen her, så passer det, så er det tæt på det, som hele artiklen den handler om for ham, Markus her. Så der er altså nogle af de store, der begynder at tale om. Førhen har man snakket om, at Bitcoin til 1 million. Nu snakker vi altså om Bitcoin til mere end 1 million. Så er der lige en sidste ting, vi tager med her, at undersøgelser viser, at de yngre consumers i emerging markets, de foretrækker Bitcoin. Og det er fra ham Siegel her, der har skrevet det på X. Yes. Jeg tror, det er det, vi skulle. Jeg skal se, om der var mere her. Se, det der måske er interessant her, det er, at vi ser jo, og hvis du følger med på kanalen, så ved du det, fordi jeg nævner det en gang imellem, og ellers så nævner jeg det også i kryptomailen. I øvrigt, den koster 0 kroner, og der skriver jeg 2-3 gange om ugen komprimerede nyheder ud. Og hvis du gerne vil være en del af den, så kan du finde linket hernede under videoen. Men jeg skriver tit og ofte i kryptomailen lige en opdatering på de her Bitcoin ETF'er, når der er blevet købt ind til dem igen. Og det som der selvfølgelig er vigtigt at forstå, og som jeg har sagt det tidligere også, at det er jo en tunnel, hvor pengene de lige pludselig, altså det er flere penge, der bliver smidt ind i Bitcoin eller Ethereum eller nogle af de andre kryptovalutaer. De kommer jo et andet sted fra. Så nu har vi hører flere og flere, der taler om det her med Bitcoin, og vi hører flere og flere, der taler om Bitcoin i forhold til guld. Så det skal blive spændende at se og følge, hvordan Bitcoins markedsværdi den kommer til at være sammenlignet med guld. Godt. Jeg tror, det er det for den her artikel. Og så skal vi tager simpelthen den her. Vi tager en opdatering på Bitcoin Hyper. Og det, jeg gør kort her, som jeg har gjort de andre videoer, det er, at vi kigger lige igennem en opdatering på, hvad der er samlet ind, og hvad prisen er på den. Men hvis du selv vil ind og kigge lidt mere på den her, måske endda investere i den, så er jeg linket under videoen, og du kan gå ind og kigge op i toppen, så kan du læse alt det, du har lyst til her om Bitcoin Hyper. Du kan både læse om staking, og jeg tror ikke, der er noget af det her, vi skal have fat i. Måske skulle vi kigge på tokenomics. De kalder den det fastest Bitcoin Layer 2 chain. Skalerbar og hurtighed for Bitcoin er endelig her, og vi er i gang med pre-sale, og som du kan se, der kan du købe her. 52% staking rewards, den ryger altså nedad, fordi jeg mener, den startede på 70% første gang, vi var inde og kigge på den. Nu er den på 72%. Og skal vi se en gang her, om der er noget, vi lige skal kigge på hurtigt på siden. Der har du forklaringen på, hvad den er. Og så har du, hvordan du køber den. Og du kan købe den både med kort eller med krypto. Så er der forskellige nyheder. Og jeg synes, der var en ting. Der var den tokenomics. Det er noget af det, som jeg har talt om tidligere også. Men noget af det, jeg synes, der er spændende ved kryptovalutaer. Og nu når vi kigger på memecoin, så er det også transparent. Det er, at det hedder tokenomics. Og de beskriver simpelthen, hvordan skal de penge, der kommer ind, bruges. Så som du kan se her, treasury 25%, marketing 20%. Så de allokerer simpelthen 20% af de penge, der kommer ind til marketing, til viral marketing, betalt og organisk. Og rewards 15%, listing 10% og development 30%. Og så kan du gå ind og kigge her, hvis du gerne vil se nogle af de nyeste Bitcoin Hyper nyheder. Yes. Bum, lad os tage op i toppen igen. Se. En dag, 8 timer, 11 minutter. Det er til næste gang, at prisen den stiger. Og som du kan se, en Hyper, den koster 0,013085 lige nu.
Så om en dag, 8 timer, 11 minutter, så stiger prisen på Hyper. Og det har den gjort. Uret har kørt i de videoer, vi har lavet her på kanalen, så vi har kunnet se prisen stige. Og det vil den gøre, så vidt jeg kan se, så bliver den ved med det her, mens vi er i presale. Og når det så er, at vi er færdige med presale, og den kommer ud på markedet, så er det almindelige markedskræfter. Den anden ting, der er interessant at se her, det er, at der er rejst samlet set nu 22.602.020, næsten 21 US dollars. Det er altså det, der er samlet er rejst i Bitcoin Hyper. 22.602.000 og næsten 21 US dollars. Og hvis du har interesse i at købe den, du kan selv gå ind og læse, men så er der både, du kan købe den med krypto, med kort eller med sol. Og jeg tror, det er det. Der er faktisk i øvrigt også, hvis du gerne vil ind og se deres sociale medier her, så kan du finde dem oppe i toppen. Jeg tror, det er det, vi tager for den her video. Hvis jeg så frem, du godt kunne tænke dig at forstå det, jeg nævnte med fra artiklen af med Trump og den her lovgivning, der blev underskrevet, og det Markus han nævner om, at det er så positivt og grønt lys i forhold til innovation inden for krypto. Hvis du gerne vil forstå det, så kan du klikke og se den her video. Og der var du. Tak fordi du så med.